Okay, lad os håbe, vi vinder det her. Oh my god, jeg er træt. Så Jeg lægger lidt til sov. nej, jeg har fødselsdag i morgen. Yay! Jeg Fuck. forstår egentlig ikke, hvorfor Der min er, livestream den hele tiden der er. stopper. Min lægger bare hele tiden. Så snart jeg livestreamer, så begynder jeg at lægge. Det gør jeg ikke. Min Nej. livestream stopper. Er I klar? Stopper Ja. Vi dræber ikke hinanden, okay? Vi dræber ikke Jo. hinanden. Jo, Oh fuck. Okay. hvis jeg dræber dig, kan jeg ikke gøre for det. Oh my god, jeg fik en kæmpe lag spike. Det gør jeg også. Okay. Det er Rasmus. Vi plejer at være mesteren til det her. Yep, det plejer jeg at være. Og nu stinker jeg til det. Wow. Rasmus. Hvem var det, der skød mig? Det var ham, jeg lige... Det var ham, jeg dræbte. Du var i luften. Okay. Jeg fik af begge to. Oh my What? god, jeg er på sidste plads. Det er sgu ikke godt, det her. Du er ikke sidste. Nej, sted. det fik du mig. Det er meget så præcis det. Skal jeg adde den her map til vores egen server? Ja, gør det. Oh my god, jeg plejede at være mesteren til det her. Jeg plejer altid at komme i top 3. Lige nu er det vent, Rasmus, der er vent, øverst. Vent der. Hvorfor er det så meget lag her? Jeg lægger ikke, jeg har 12 kills. I'm the best of us. Hvad siger du? Damn you, guys. Jeg er stadig den bedste. Hvad siger du? Spawn kill, fuck dig. Hvad siger du? Ja, undskyld, jeg falder igennem jorden, så jeg ikke kan gøre en skid. Lige når jeg spawner. Prøv bare at sætte din render distance ned. Lad være med at have den så højt op. Okay, nu har jeg sat den til 2. Den var Jeg på faldt 6 igennem. før. Så langt ned skal jeg heller ikke. Jeg skal bare sætte den på 6, og så bare tag din graphics på fast, og smooth light skal være minimum. Okay, ja, at ligger nederst med 2 kills. Ja, mig og Rasmus, vi hygger os i toppen. Forhåbentlig så vinder vi det her. Oh my god. Fuck, jeg er dårlig. Double. Hvordan kan du ramme os begge to? Oh. GG. Ja, jeg fik 3 coins. Didi, what you Mange gonna fik say du? about it? What you Rasmus. gonna say about it? Og hvor mange fik du? Jeg fik 3 coins. Jeg fik 34. Altså Jeg øverst. fik 15. Nå, okay. Jeg har 126 kills nu. Nu har Vi jeg ses har- i en anden kamp. Sådan. Det var ikke mig, der gjorde det. Jeg glemte at starte optageren. Totalt professionelt, ikke også? Altså, vi holder sammen, Magnus. Nej. Det må I ikke. Det er til fy. Sådan. Lukas, Seriøst. Jeg troede, Hvad fanden? Hold nu kæft, Lukas. Hvad skete der? Jeg skød folk, Fik okay. os begge to. Okay. Jeg kommer stadig ikke til at vinde den her. stadig øverst. Vi er alle 3 samme sted. Nej, vi er. Ja, vi var alle 3 samme sted. Nu kommer mig og Lukas der samme sted. For helvede! Får du os alle sammen? Jeg ligger stadig nummer 1. Ej. Jeg ligger stadig nummer 1. Det var pisse dårligt den her runde. Det går sgu da fucking godt for mig.
Oh jeg er my mest god, op på jeg mig slet ikke, selv. hvad jeg lige når jeg skyder, så skyder jeg ikke. Ved du hvad? I call hacks. Vi fik hinanden. Hvem ligger øverst, Lukas? Det gør Det jeg. gør du, det er bare fordi du starter med B. Nej, det gør jeg. Ja, så gør jeg. Det gør jeg lige da du spurgte, så skød jeg en anden. Hvem ligger øverst? Top Så kommer Nope. Rasmus bare sådan ind. Så vinder han over os alle sammen. Det skulle være så Ja, det sjovt. er så sjovt. Jeg følger efter dig, Ja, det Rasmus. Lad være med at løbe på rundkredser. Ja, det var meget bedre. Du Det skulle skulle lade du være, nok, det skulle du nok ikke have sagt. du skulle lade være med at løbe på rundkreds. Det er fedt. Det må man sgu ikke. Men Lukas, er det ikke over din sengetid? Nej. Oh my god. Jeg er klar til at vinde. Ja. Kom op og tæve alle sammen. Ja. I got you. I saw you there around the corner. Jeg så. Damn you. Han Lukas, ligger øverst. Lukas, gå væk. Ramte vi lige hinanden? Det vil jeg ikke. Jeg skal bare dræbe en anden. Ja, fordi jeg vil gerne komme ind på anden pladsen eller første plads. Jeg finder den lige. Fuck dig, Lukas. Du så Rasmus dø foran dig. Ja, fordi jeg dræbte ham. Nej, det var mig. Nå, okay. Lukas. Bare stop. Mangler fucking et kill. Gør den anden også. Ja, GG. Han Fik vandt. 12 Conny. Vi er tilbage senere. Er den overhovedet gået i gang? Er mit internet fucked?